Dette er en mundtlig formidling af metoder og resultater af forsøget fosforsyreindhold i cola. Jeg vil lidt snakke om formålet med forsøget, de forskellige forsøg. Del 1, som er en kolorimetrisk titrering af fosforsyre. Del 2, som er pH-titrering af fosforsyre. Del 3, som er fosforsyreindholdet i cola. Og noget efterbehandling og en diskussion. Formålet med forsøgene er at bestemme stofmængdekoncentration af fosforsyre i cola, og det opnås så ved at lave nogle forskellige titreringer, som jeg nævnte før. Det første delforsøg var så den kolorimetriske titrering af fosforsyre, hvor vi overførte 25 ml fosforsyre opløsning til en 100 ml konisk kolbe, og det satte vi så ovenpå en magnetomrører, og ved hjælp af titrering, der tilføjede vi så nogle dråber ad gangen af 0,100 molars natriumhydroxid. Og dette forsøg lavede vi så 2 gange, hvor første gang brugte vi en indikator metylorange, hvor vi så fik et omslagspunkt på 6,7 ml. Og det gjorde vi så igen med en anden indikator, som er phenolphthalein, hvor vi så fik et omslagspunkt på 12,9 ml. Hvorfor bruger man så præcis metylorange og phenolphthalein i dette forsøg? Og grundet er, at man bruger metylorange og phenolphthalein som indikator på grund af deres egenskaber og farveomslag i forhold til pH. Hvor man kan se på den figur, at metylorange skifter farve ved en lavere pH, hvor phenolphthalein er på en højere pH, cirka 8,2 til 10 pH. Og det detekterer så neutralisationspunkterne. Det andet delforsøg, som er pH-titrering af fosforsyre, gik så ud på, at vi havde noget fosforsyreopløsning, 25 ml af det, og havde det på en magnetomrører, og hvor vi så havde en pH-måler og en elektrode, som var kalibreret indeni, og så hvor vi titrerede noget natriumhydroxid, 0,100 molar, i portioner af cirka 0,5 ml. Og så aflæste vi for hver gang pH-værdien, der stod. Og det lavede vi til omkring cirka 20 ml af det. Og her fik vi så lavet en graf, som viser pH som funktion af tilsat volumen, 0,100 molar af natriumhydroxid. Hvor man så kan se, at vores første ekvivalenspunkt var et spring i pH fra 3,5 til 5,57, hvor vi så havde brugt 6,5 ml natriumhydroxid. Og det andet ekvivalenspunkt var et spring fra 8,46 til 9,42 ved brug af 12,9 ml natriumhydroxid. Og teoretisk set burde det være dobbelt så meget. Det er det måske ikke her. Og så lidt efterbehandling, der fik vi så regnet stofmængdekoncentrationen af fosforsyren, hvor vi så fik en stofmængdekoncentration på 0,020 molar. Og så ud fra det kunne man så beregne PKS-værdien ud fra første halv ekvivalenspunkt, hvor vi så skulle kunne aflæse på grafen, at PKS-værdien ifølge grafen er 2,4, hvor tabelværdien er 2,12, hvilket er okay tæt på. Og så skulle man så også beregne PKS-værdien ud fra en halv ekvivalenspunkt,
hvor ifølge grafen, der fik vi det til cirka 6,99 eller 7, hvor tabelværdien er 7,21. Det tredje delforsøg gik ud på fosforsyreindholdet i cola, hvor man så skulle afmåle ca. 160 ml cola og overføre det til en vaskeflaske og forbinde det så til en vandluftspumpe. Og så skal man så fjerne alt CO2'en fra colaen, så der ikke kommer nogle falske resultater under titreringen. Så hvis der er noget CO2 tilbage, kan det så påvirke resultaterne. Derefter brugte vi så 150 ml af det afbrusede cola, og satte det i et måleglas med en magnetomrører. Og så udførte vi så titrering på samme måde som det øvrige forsøg, med dråber af 0,100 molars natriumhydroxid, hvor vi så noterede mængden af natriumhydroxid, vi tilsatte, omkring 0,5 ml hver gang, og skrev de tilsvarende pH-værdier ned. Derefter lavede vi så en graf, hvor vi så kunne se 2 ekvivalenspunkter, hvor det første var et spring fra 3,76 til 4,29, hvor vi havde brugt 6,5 ml natriumhydroxid, og det andet ekvivalenspunkt var et spring i pH fra 7,84 til 8,15, hvor vi havde brugt 15 ml natriumhydroxid. Og vi kan så ud fra de 2 ekvivalenspunkter beregne stofmængdekoncentrationen, hvor efter det første ekvivalenspunkt, der fik vi en stofmængdekoncentration på 0,0041 molar, og ved det andet ekvivalenspunkt fik vi så en stofmængdekoncentration af fosforsyre på 0,0090 molar. Og så kunne vi også beregne colaens indhold af fosforsyre, og så skulle man så angive det i milligram fosforsyre per liter cola. Der brugte vi så den formelle stofmængdekoncentration ud af første ekvivalenspunkt, som var 0,0041 molar, og det gangede vi så med molarmassen, som man bare kunne slå op på nettet, af fosforsyre, og det gav så 0,401 gram per liter. Og så skulle man så gange med 1000 mg per gram for at få 401,77 mg per liter fosforsyre i per liter gram. Ja. Diskussionen. Og hvorfor skulle vi så lave de 3 trin, altså de 3 forskellige forsøg? Så samlet set, så lavede vi de 3 forsøg, altså den kolorimetriske titrering af fosforsyre, pH-titrering og pH-titrering af cola, bare for at få en metode til at karakterisere fosforsyreindholdet i cola. Den kolorimetriske titrering gav så en direkte måling af stofmængdekoncentrationen, og pH-titrering hjalp med at forstå de kemiske egenskaber for fosforsyre. Og så til sidst det forsøg med colaen, hvor man så kunne få et resultat af, hvor meget fosforsyre der er i cola.